Rød. Ja. Så. Skal vi lige have gjort det, når du bliver trykket? Nej. Det er lidt et problem, at jeg alligevel skal stå her. Er det, hvis vi kan til at stå ud, eller hvad? Hvad? Det vil man til at stå ud. Nej. Jeg har ikke blevet bedt om noget som helst. Det er bare... Det vil hun heller ikke optage, så det hjælper ikke noget. Når du skal filme. Jamen det er jo så det, hun ikke rigtig gør, hvis man ikke hører nogen ting noget i. Så derfor er jeg nødt til alligevel at være her, så kunne jeg lige så godt bare filme dem. Det er sådan en anden sag. Jeg føler, hun også hun er med, eller hvad? Ja. Det er det. Det er det. Det er det. Vi har også fået en helt blå kop ud. Jeg har kun ikke set maraton-tøj, hvis hun godt det bliver i dag, så bliver det godt nok fint, for det tør jeg klare til hende. Hvis du det med mig, jeg tager pludselig tæt på, så kan jeg gøre det lige på hende. Jeg har ikke taget tæt med eller noget, fordi det kan ikke pakke helt store, når jeg har det ekstra. Det er sådan en produkt, ligesom din jakke. Tror du, tager du hele farve, har jeg alt det matcher. Jamen, det gør jeg. Du kan matche fuldstændig. Men jeg tror, der er meget blod i luften, så alt bliver vådt alligevel. Den er rimelig ny, og den har ingen hul. Det er det, ja. Det siger der ikke nej til så. Det er lige den farve der. Ja, det er jo loven det hele af det. Nej, det er brugt før. Og den er blevet brugt før. Er det ikke ret meget? De fik nemlig deres gange. Det har huller. Det går over de her Messi, hans opklikkende trøje. Han står bare... Ej, det var også en troldsbær, så ude i. Jeg var nok glad for, at han bokser stærligt, men det er også fordi hun... Jeg stoler ikke på, at hun bliver inde i patteren. Det er så hurtigt for andre hest. Den her var ret god til at gå ud, så vi var bange for at sige, at ved siden af går, så... Nej, det... Det er træls, når de er sådan. Det er normalt, at der er sådan noget ned til dig. Jeg kan godt lide, at der, fordi hun sover heller ikke, når hun er ude. Hun får ikke sove, hun får ikke, altså... Det er fordi hun stresser ikke, og hun får ikke sove. Så er hun bare træt, og så... Du ved jo selv, at vi er trætte, og ikke kan noget, så er det altså ikke sjovt at skulle på slag. Så lige over til på kajen, og så bare ind på et overstået. Det er jo roligt at være her. Okay. Ja, det er rigtig sjovt. Temperatursmæssigt perfekt. Det må ikke være varmere. Nej, det må gerne lige være varmere. Jeg er ikke varm, men jeg hader sådan det varmt. De sidste par dage, jeg skal have rundt i top og kort t-shorts, og jeg er ved at hamstede. Jeg kan ikke lige de sidste par dage har været så slemt. Og det har jeg Nej, jeg synes ikke. det synes jeg. Ej, jeg har haft meget værre allerede tidligere på. Okay. Det var i Holland. Der blev 30 grader i om der noget, jeg kunne rundt i. Nej. Det eneste sted, der så var skyldigt, det var under den iseskæld. Under den iseskæld, den her lastbil, så var sådan det der højre rum. Så lagde jeg en dyne ind under der og pude, så fordi det var ned under det, så kunne komme lidt vind ind under jo. Så lå jeg og sov dernede under.
Det bliver hun bruger jo også det, der får holdt bedre for. Håndtag? Ja. Altså, håndtag med det. Jeg kan ikke huske en sygdom, hvad det nu. Nå, sklerose. Atakfis multiple sklerose. Hvor kan jeg rigtig bag til? Eller hvad man nu gør med det. Jeg har hørt det så mange gange med det. Så bare benene med op til inde på køreprøven. Du har set nogen køre med, at de med ikke kører til jagttøj, eller der er ikke nogen, hvor nogen ved, at det kunne man ikke få. Det er helt jeg har set, at de kører med de der. Du ved, hvad man kan få lov at køre med et håndtag. Ja. Altså et stykke pind, der er imellem de to, og så bare bruge den ene hånd hele vejen igennem. Det må du gerne. Det er en, hun gerne vil købe nogle gange en hånd, nemlig, så hun skal have det så hun kan have den rundt her. Ja. Og så flere hun sagde, at hun skulle bare købe den der klips der, og så tør hun så nej, hun vil altså have det, hvor ligesom, hun havde set med at til jagttøjler. Ja. Jeg var lige ved at tage alle til, ej, ved du hvad, det er nok nogle andre der. Ja. Fordi, Ja, det kan godt være. Hun har jo købt de der tøjler sådan, det har hun ikke altid fået, eller. Ja. Det kan du ikke gøre, eller andet, det. Ja, jo. De er fra standard, skal jeg lige til at sige. Ja, det der med, altså, så hvis det kan man godt. Altså. Ja. Men igen, altså, man kan også simpelthen tage en pind, Ja. og så bare holde den på midten, ikke? Ja. Så kan du jo gøre sådan der, ikke? Men der har ikke nogen til at. Ja. Altså, det er fuldt muligt. Ja. Det er der ikke noget af, det er der ikke. Det er det samme, det er også så Det gjorde vi i hvert fald dengang. Ja, det er fint. Jeg tænker, det er også, at på sidste også kører med en piskeværhånd. Altså, Ja, det er dumt. Men... Det er så det er godt. det. Det er forbandet dumt, faktisk. Fordi så har du ikke nogen hænder at køre med. Du sidder med en pisk i begge hænder. Så er det bare at køre uden hænder. Det er, og ben. Og, altså, der er ikke rigtig noget, der styrer overhovedet, faktisk. Altså, jeg har set dressurrytter, altså uden arme, der har der rider sur med tøjlerne i munden. Og Ja, det kan man også. Altså, jeg ved bare ikke helt, når du så bare har det ene, det andet eller det tredje. Gør godt med. Så er der ikke rigtig noget at styre med. Jeg kan samle dem alle sammen. Ja. Så bliver jeg heller ikke væk. Jo, det gør de. Bare på én gang. Det er på én gang, det er så også ærgerligt. Altså, så heller det hele på én gang, der mangler en enkelt. Det er pisse, ja. Jeg synes, det er når man kun mangler en. Ja, og man ikke have det. Så er det det forkemand. Hvorfor? Er det Vi bruger tit fotomasse, når vi har bagdødskomasse. Der er ofte flere forvind og bagvind. Jeg lavede en cirkel. Hvornår tror jeg, at Smiley nu står op og gør det der? Jamen, så skal hun først lige ned og køre hernede bagefter. Så er jeg efter det der. Hvor Smiley skal det? Mig det efter det, tror jeg. Har du ikke Smiley hard op til? Ej, mig har ikke været der. Først var det på turbanen, så Hvor kommer det land fra? Jeg ved ikke om regnvand, vi bad om solskin. Bare det er uvind. Så det er sådan en masse vand med. Ej, det her det. Hvad med, skal jeg tage mist 2 eller mist 1? Og de er hver sin slags. Så hvis det så først ved jeg. Det der ikke filmet sådan? Ja, nu ser jeg, at pas på, hvis strømmen skal holde. Anden hælder jo ikke kun første gang, gennemgang, der er den gældende.
Det er det kun. Er det ikke bare den bedste? Nej. Men jeg har filmet den første. Lige nu, der tager vi den. Første gennemgang er den, der gælder i det hele her. Hvorfor kører man så ind? Fordi vi har fået lov til det. Men der er tid nok til det. Men det er træning. Så må Pia Jeg vil ikke tænke for meget, Kjeld. Nej, jeg skal holde op med min logiske spørgsmål. Så sådan noget der, fordi jeg ikke kunne træne. Jeg kan ikke træne tegnbanen. Færdig. Så det er jo Ja, lad mig op. også lige få en Luk.